I den her video vil jeg vise, hvordan vi opretter og kan sortere efter knowledge-området, altså vidensområdet. I går op under Views, højreklikker og vælger Browse Organization. Ligesom før, så går vi ind under Views og vælger New. Og her skriver I så Knowledge. Vi bruger ingen filtrering, men vi går direkte ind under Grouping and Sorting, og så grupperer vi efter Knowledge. Så I går ned og finder den parameter, der hedder Knowledge. Man kan også derefter sortere efter viewtype, det var den vi brugte før, så vi får både sorteret efter knowledge og viewtype. Og sørge for at krydse af under knowledge. Der er spørgsmålstegn, og det er det, fordi der ikke er blevet tildelt noget knowledge-område på de views, der ligger deroppe. Nu prøver jeg så at vælge en plantegning for dem, der er heroppe. Jeg opretter en. Jeg vælger stueplanen, som og tage baggrund i stueplanen, så laver jeg en duplikat herfra. I kan ikke helt se, hvad der er, jeg vælger, fordi det ligger uden for skærmen, men jeg vælger bare en almindelig duplikat, altså uden detaljer. Jeg omdøber den til rumfunktion ventilation. Klikker inde på View. Går ned under knowledge-området, og der kan I jo så se, ved at holde musen hen over knowledge, så kan I så se, hvad det er for et vidensområde, man skal vælge, og i det her tilfælde vælger jeg K08 og giver det navn ventilation. Så nu vil den hedde stue, rumfunktion, ventilation, og jeg laver en på første sal også. På samme måde duplikerer den uden detaljer og omdøber den til det samme som den anden, altså på stueplanen, til rumfunktion, ventilation. Den skal selvfølgelig også have en tekstdreng, som kommer til at ligge under knowledge, og derfor vil de være lagt under K08 ventilation. På den måde kan vi have flere forskellige K08. Det er jo et større område. Det er altså et område for inden for ingeniørerne, så vi kan både have ventilation, vi kan have VVS, og jamen, vi kan kalde den sådan set, det er kun fantasien, der sætter grænsen for, hvordan vi deler det ind på den måde. Det samme kan vi gøre med vores schedule. Den kan vi sådan set også lave en inddeling efter vores vidensområde, så den kalder jeg også bare knowledge. Her der går jeg ind under grouping and sorting og vælger knowledge. Og OK. Den vil også blive sorteret efter view name, så det lader den bare stå til. Klikker af i knowledge. Og da jeg ikke har fået tildelt nogen af sheetsene endnu, eller fået givet dem en tildeling af vidensområdet, så vil der stå spørgsmålstegn ved dem alle sammen. Det er ikke alle tegningerne, der skal lægges under K08. Men de fleste af dem, det man kan gøre, det er, at man kan holde shift-tasten nede, altså vælge den første og holde shift-tasten nede, og så vælge en række. Det er det, jeg viser lige igen. Hold shift-tasten nede, klik her. Og så kan man bruge kontrol-tasten til at vælge enkeltvis herefter. Og så vil den så kun vise det, som der er fælles for de filer, eller for de schedules, jeg har valgt. Og da det er knowledge, jeg skal ind, så klikker jeg, kan se, at det er K08. Og her der er det jo varmetab, men det er det dimensionerende varmetab, og derfor skriver jeg så dimensionerende varmetab. Og nu er alle de schedules, der vedrører dimensionerende varmetab, er sorteret under K08 og dimensionerende varmetab. Så der er to lister tilbage. En sheet-list og en view-list. Og der er jo ikke noget, der decideret har læst der under viden, men altså vidensområdet, det generelle vidensområde for projektet her, det er jo arkitektur. Så hvis man ikke ved, hvad man ellers skulle kalde det, jamen så kunne det være K01 for arkitektur. Så nu er sorteringen af alle schedules faktisk tilendebragt.